fodbold. Det er sådan en holdsport, hvor man skal sparke til bold, og man må kun bruge fødderne. At sparke til en bold, og så rendte så ind i en hæk. Og så var det så, at så fandt han fodbold, og så lavede han så i det mål. En tackling! Nej! Messis vegne. Helt vildt. Hun er det også verdens bedste målmand. Ja, selvfølgelig! Fordi at den var så ind til at score, og så kan man holde bolden væk fra mål. 3, 2, 1. Og så er det, at man også har udskifter, og der er en bold, som man så skal score med. Og især når man er på et rigtig godt hold. Hvor lang tid har du spillet petanque? Hele mit liv. Vinder du altid? Altså jeg har aldrig prøvet at tabe, så ja, jeg vinder altid. Men har du nogensinde prøvet at sådan blive nummer 2? Nej, jeg har altid ligget på førstepladsen. Vinder du altid guld, eller har du prøvet, hvor du slet ikke vinder noget, du bare har vundet af æren? Jeg vinder altid guld. Er de seje perledykker. Det er de seje perledykker fra Hawaii, som finder guld. Og kan du ikke finde nogle diamanter?
Giv mig lige. Det kan jeg godt se, det er en stor en. Ja. Hvor mange penge er den der? 1.000.000 kroner. Hvor dybt skulle du ned for at finde den? 100 kilometer. 100 kilometer. Hold op, mand. Sikkert du kunne holde vejret så længe. Har du også fundet en? Hvor mange penge er den værd? 40.000. Og hvor langt skulle du ned for at hente den? 2 meter. 2 meter? Wow, det var ikke så dybt. Så skulle du ikke holde så vejret så lang tid. Hvor skal den her? Vi har fundet 2 diamanter. Velkommen til det årlige udspringstævne. De første deltagere, det er Spanien, som laver et udspring efterfulgt af 25 meter brystsvømning. Vi venter på, at hun siger til dommeren, hvornår de må svømme. Tilskuerne er ved at falde i vandet. Der er krise. Dommeren kommer hen og redder tilskuerne. Og vi skal have kåret en vinder. Hvad siger dommeren? Jeg siger, der er 2 derovre, men det var hende der mellem 5 og 4, der var vinder. Det er nummer 4. Det er Siri, der vandt.
hvor at Spaniens 2 hold konkurrerer om at komme i finalen. Det ene hold er det smarte hold, der står herovre. Der er totalt smarte. Og så har vi det andet hold herovre. De kiksede. Hvor blev hun af? Spaniens cheerleader. Klar? Bum. 1-0 til Josefine. Og et kæmpe stort tillykke til miniput bordtennisholdet med pokalen. Værsgo, der er den. Et stort tillykke. Er I glade? Ja. Kom så! Må jeg lige høre jer herovre, hold nummer 1, hvordan synes I det går over ved jer? Rigtig godt. Mathilde, hvad siger du, hvordan går det? Går det rigtig godt? Og hvad siger du, Nana? Ja. Jamen, det er så godt. Jamen, det er Helene, der er afsted nu, og Marius er afsted. Lille akrobater. Velkommen. Til surfkonkurrencen, og der er 2 hold, der dyster mod hinanden. Ja, det er sejt. Kom så, tøser. Yes, vi får pigerne ind. Kom, kæmpe, kæmpe, kæmpe. Kæmpe, kæmpe, kæmpe. Ja, det er sejt. Ja, det er godt, drenge. Kæmpe, kæmpe, kæmpe. Ja, det er sejt. Kæmpe, kæmpe, kæmpe. Brasilien. Og jeg er klar til at kæmpe. Og jeg hedder Frederik, jeg kommer fra Island, England, og jeg er klar til kamp. Jeg er klar til kamp. Yes.
så går I bare i gang med kampen. Yeah, sejt. Så er vi klar til kamp. Sejt. Yeah, sejt. Nej. Nej. Og lige til kameraet. Sejt. Og her har vi det kinesiske landshold i armbøjninger.